der fest, der blev holdt sådan på en måde. Ja. Den der, hvor ham der Sebastian, jeg ved ikke, han lavede. Hvor mange kommer? Fuck, hvor fedt. Ja. Det er det, vi gør. Jeg har sweater på og alt muligt. Ja, vi løber sgu bare. Jeg glæder mig fucking meget til min fest. Altså, jeg ved i hvert fald, at vi ikke skal have noget. Ja, fandme her. Men der er jo 100, så er du fucking mange. Jeg er lige derovre. Hvad laver du? Hej. Det er egentlig sindssygt, hun kan hoppe i vandet. Altså, det er jo iskoldt. Det er helt skørt. Hvad kommer I tit herned? Omkring en gang om ugen. Shit. Vi får med også meget sammen. Mhm. Hvad har I egentlig hørt, hvad folk siger? Hej. Ja, de siger, I er kærester. Nej. Ja. Nej. Det var så koldt. Ej, det var så koldt. Nej. Jeg tuslede ikke. Jeg kunne ikke gå længere. Jeg gik kun til knæene. Ej. Tak. Fuck, jeg fryser. Nej, fordi det var iskoldt. Skal vi ikke gå i bad nu? Jeg fryser mega meget. Altså, jeg tror, jeg skal ikke i bad i dag. Jeg var ikke i vandet. Nå, ja, okay. Nå, men du kan jo bare sidde og snakke med mig, eller? Vi kan bare høre musik, som vi plejer. Jeg tror bare, jeg går til kaffe, når vi kommer tilbage. Nå, ja, okay, det tager jeg. Nå, skal vi gå nu? Jeg fryser pisse meget. Vi der var Benjamin, der kom så til elevfesten. Nej, er du lagt op? Ja, vi blev lidt blevet lagt op. Nej. Det er så slemt. Ja, og når der var vi sådan en time, så alle har vi der allerede nået at se den. Ja. Hey Vera. Vil du så med os? Altså, vi snakker bare lige om, at vi skulle til en fest i København, hvis du måske vil med. Jeg skal være sammen med Rosa i aften, så. Så vi sammen hende igen. Altså, Rosa og hende din kæreste. I er sammen hver dag. Tror du ikke, det kunne undvære hende bare i aften? Altså, det var ikke helt planlagt, så. Så du kan godt. Ja. Vi tager afsted nu, hvis du må. Benjamin havde vidt lidt spurgt, om jeg ville sove sammen til festen. Ej, hvad fuck. Du kan bare sove hos mig. Ja. Altså, kan jeg også sove? Spændende. Det kan du sagtens. Han er virkelig gusten, den her. Havde vi ikke en aftale? Undskyld, men de sagde alt muligt, og jeg ville ikke sige nej, fordi så spurgte de om sådan en fest og sådan, og jeg ved godt, jeg havde aftalt det. Men jeg vil undskyld, jeg skal. Hende, der var det ikke hende, du stod og snakkede med, han besøg. Du kender hende jo ikke.